sammen. Statsministeren har den 26. august 2011 udskrevet valg til Folketinget, som holdes efter reglerne i lov om valg til Folketinget. Afstemningen begynder kl. 9 og fortsætter til kl. 20. Og så længe der endnu derefter indfinder sig vælgere for at stemme. Kandidatlisterne er hængt op i valglokalet herude og i boksene, og på kandidatlisterne er angivet kandidaternes bogstavsbetegnelse og partibetegnelse samt kandidaternes navne i den rækkefølge, hvori de er anført på stemmesedlen. I stemmerummene er der hængt opslag op om vejledning om stemmeafgivningen. På stemmesedlen sætter vælgeren et kryds, enten ved partibetegnelsen eller ud for navnet på den kandidat, vælgeren ønsker at stemme på. Afkrydsningen foretages med den blyant, der hænger i stemmerummet. Når stemmesedlen er afkrydset, sammenfolder vælgeren den og lægger den egenhændigt ned i stemmeurnen, mens stemmemodtageren ser på. Jeg beder den første vælger om, for inden stemmesedlen lægges ned, at sikre sig, at stemmekassen er tom. Og hermed erklærer jeg valghandlingen for åbnet. Og den første vælger, det er Christian, der får lov